i et korstog rettet mod de private klinikker, uden at jeg rigtig forstår hvorfor, bortset fra at der kan ligge, jeg kan se, at der kan ligge motiver bag, at man er imod privatisering. Klinikken er ikke i stand til at varetage sin opgave, sagde professor Johannes Bock fra Rigshospitalet i går. Og sagen er et bevis på mange klinikers uansvarlighed, lød det fra formanden for etisk råd, Else Maria Seier Larsen. Det er bestemt ikke uansvarligt, og jeg vil da mene, at det er mere ansvarligt, end det er i det offentlige. Patienterne er i bedre hænder, de er mere sikre og de er mere trygge i de private klinikker, som er bemandet med specialister, der ikke beskæftiger sig med andet, og som ikke har beskæftiget sig med andet i mange år, end de er på de offentlige sygehuse, hvor de kan risikere at møde læger, der er i deres uddannelsesvorten, læger, der overhovedet ikke interesserer sig for faget, og læger, der ikke har tilstrækkelig erfaring. De skal være heldige, hvis de møder en overlæge, eller en speciallæge, eller en afdelingslæge. Det har ikke været muligt i dag at få kommentarer fra Johannes Bock og fra Else Marie Seier Larsen. Vi skal tilbage til udlandsstoffet. To tyske politibetjente mistænkes nu for at stå bag drabet på Wolfgang Grams, der var medlem af Rota med fraktion. Den tyske anklagemyndighed indleder nu en undersøgelse mod de to politifolk. Wolfgang Gram blev muligvis likvideret af det tyske politi under en skudduel her på banegården i den lille nordtyske by Bad Kleinen. Tysk politi har de sidste 6 uger nægtet, at det stod bag drabet. Men deres redegørelse fra skudepisoden har været mangelfuld og selvmodsigende. Så nu indleder den tyske anklagemyndighed en undersøgelse mod to politifolk, der deltog i skudduellen. Kuglen, der dræbte den 40-årige Wolfgang Gram, blev affyret på klodshold, bare 5 cm fra hovedet. Hidtil har politiet sagt, at kuglen stammede fra Grams egen pistol, og at han begik selvmord. Men politiet har ikke været i stand til at fremskaffe vidner, der kan bekræfte dette. Den politisk følsomme sag har været meget omtalt i tysk presse. Foreløbig har den kostet den tyske indenrigsminister og den øverste tyske anklager jobbet. USA's præsident Bill Clinton har udnævnt en ny forsvarschef. Den 56-årige John Shalishkashvili, der i øjeblikket er øverstbefalende for NATO i Europa, tiltræder stillingen som chef for USA's væbnede styrker den 1. oktober. Udnævnelsen skal først godkendes af den amerikanske kongres, før Shalishkashvili kan afløse general Colin Powell, der stopper efter 4 år som forsvarschef. Åndernes hus, Bille Augusts store filmatisering af Isabella Allendes bog, er nu ved at blive klippet færdig. Det foregår hos den tyske producent i Bavaria Filmstudierne i München, hvor vi som de første har fået lov til at kigge med ved klippebordet. Hallo. Just a moment. Blanca. Telefon. Og der er ingen grund til at klippe ned på Mal, når du sidder og venter der. De kalder det verdens største puslespil. De klipper og klistrer, lægger til og trækker fra, spoler, spekulerer og sveder. Altså det er selvfølgelig 90% transpiration og 10% inspiration, men det er en leg at få lov til at lægge verdens største puslespil. Mere end 60 timers optagelser er ved at blive klippet ned, til de godt 2,5 timer Åndernes Hus kommer til at vare, når biografgængere over hele verden om få måneder kan se den færdig komponerede film. Åndernes Hus er optaget i Portugal og Danmark, men slutarbejdet laves i Bavaria Filmstudierne i München. Den store europæiske koproduktion har kostet godt 160 millioner kroner. Den er dyrere og større end nogen dansk film nogensinde. Det, der har været spændende for mig med Åndernes Hus, har været at opleve, at jeg magter, altså jeg klarer ligesom det der kæmpe store apparat, og jeg kan klare det at arbejde med sådan lidt besværlige filmstjerner. Det har været altså rart for mig at konstatere, at det fungerer. Blandt Hollywood-navnene i Åndernes Hus er, her i en scene som gamle, Meryl Streep og Jeremy Irons. De kommer til optagelsesstedet, og de er vanvittigt forberedte, de kan deres ting, og de er dybt koncentrerede. Og de er omgivet de her mange mennesker, som skal sørge for, at de har det godt, og som skal sørge for, at de ser rigtige ud, og som på alle mulige måder skal støtte dem. Og hvad man selvfølgelig godt kan miste, det er fornemmelsen af et ensemble, eller en vis form for
samspil med de andre. Altså det er sådan, de kommer ind og laver sådan one-mans præstationer. Skuespillerne i Åndernes Hus kommer fra mange forskellige lande, så en af de ting, instruktøren i øjeblikket er i gang med, er at skifte nogle af stemmerne ud, så alle taler det samme sprog. What's important to us is not only that Rosa should be happy, but also... Thank you. Perfect. Det er skægt at opleve og ramme det internationale sprog, som følelserne er. Hvor ligger de henne? Hvornår har vi fat i, at folk både i Danmark og i Tyskland og i USA græder og får tårer i øjnene og sådan noget der? Og at ramme de følelser, som er internationale, det er skægt. Åndernes Hus handler om den chilenske familien Estebans dramatiske historie. No, I don't need revenge. Revenge doesn't do anybody any good. Good. Very good. Hvis vi er i stand til at komme ud over vores had, og hvis vi er i stand til at glemme, eller ikke at glemme, men lære at forstå sammenhængen mellem de begivenheder, der sker i verden, hvis vi er i stand til ikke at søge hævn, så tror jeg, der er håb for verden. Og det er, altså det handler Åndernes Hus i allerhøjeste grad om. Åndernes Hus, eller Das Geisterhaus, som filmen hedder her, får verdenspremiere i Tyskland den 21. oktober på tysk. Den engelske version kan først ses i USA i slutningen af november, og den får premiere i Danmark lige før jul. Jeg tilbage til det. Mens Åndernes Hus er ved at blive klippet færdig, så er Bille August ved at beslutte sig for, hvilken film han nu skal lave. Der er tilbud fra både Hollywood og Danmark. Det blev til stive nakker og våde fødder. Det var, hvad de fleste fik ud af at spejde efter stjerneskud i nat. Den store meteorstorm udeblev, og skyerne dækkede det meste af natten for de stjerneskud, der dog kom. Der blev drukket spandevis af kaffe, da et halvt hundrede mennesker holdt nattevagt på Orion Planetariet i Jels i Sønderjylland. Men vejret snød de mange fremmødte. Da regnen endelig holdt op ved et-tiden, var himlen stadig dækket af et tæt skydække. Men til sidst begyndte skyerne at give sig. Kirsten, hvordan kan det være, at du er her midt om natten og kigge? Fordi det vil jeg gerne. Hvad er det, du gerne vil se? Stjernerne. Stjerneskuddene. Tror du, de er flotte? Ja. Og hun blev ikke snydt. Og der kom også en ildkugle. Men alligevel var der ikke så mange stjerneskud, som ventede. Jeg selvfølgelig er skuffet. Jeg som alle andre glæder mig til at se et stort og smukt fyrværkeri på himlen. Men på den anden side må vi også erkende, at det ikke er muligt for astronomerne at forberegne alting helt nøjagtigt. Og det var ikke kun danskerne, der blev snydt. Faktisk skulle man syd for Alperne for at finde rigtig flot vejr. Og selv der var der langt mellem stjerneskuddene. Astronomerne melder her til aften om mulighed for en meteorstorm i nat. Men vejrudsigten ser ikke alt for lovende ud. Først på dagen byger over hele landet, og op ad dagen får vi nogen sol. Vi får temperaturer på mellem 15 og 20 grader. Bedst var det i det sydlige Frankrig, hvor man